Gindberg, det kommer fra min mors side. Det er min mors fætter. Eller Jan Gindberg, det er min mors fætter. Hvem er Jan Gindberg? Det er ham komikeren. Ja. Og hvad er han, fordi, altså, har du mødt ham nogle gange? Ja, jeg mødte ham, ja. Til, sådan nogle, til de store familiefrokoster og sådan noget, men ikke, sådan, ikke til fødselsdag og sådan noget, der møder jeg ham ikke. Men altså, han er jo sådan en, der råber rigtig meget højt og sådan noget. Det er du jo ikke, og han er også sådan en meget høj fyr, og det er du jo heller ikke. Nej. Så men, er der nogensinde nogen, der ligesom prøver, altså lægger mærke til det der efternavn? Altså ja, for eksempel, ja, hvis mit navn står på en seddel, så kan de godt spørge af et eller andet. Og hvad er det så, de altid vil vide? De spørger, om jeg er familie med Jan Gindberg. Og hvad spørger de så, om du skal sige noget sjovt? Nej, det gør de. Så det er ikke sådan, at der ligger et pres på dig, at du tænker, nu må du hellere komme med nogle vidigheder, fordi du er i familie med ham? Nej, det gør det ikke. Det har ikke. Det er efternavn. Ja, ja. Så du har aldrig sådan stået i en butik eller noget, og der er nogen, der har lagt mærke til det, og så har det været lidt pinligt, eller? Jeg kunne huske engang, jeg skulle vente en pakke, og så stod mit navn på. Men de sagde ikke rigtig noget til det. Okay. Så du har heller ikke brugt det til noget? Du har heller ikke misbrugt det til noget? Nej, det har jeg ikke. Ikke endnu? Ikke endnu, nej.